Ja, god aften. Så jeg kraftig at pærke mig uge for at se, om jeg kan finde Bigfoot, mand. For helvede, så laver jeg spørge så dumt, mand. Og derfor visioneret Bigfoot for helvede. Hvad helvede op for nogle spørgsmål at stille? Uden at det er en Bigfoot-video. Jeg kunne helvede, det er en Bigfoot-video, mand. Jeg kraftig, man ikke i sinde at kigge en Bigfoot-video. Hvis ikke der er Bigfoot på videoen. Eller en snak om det. Så prøv da lige at få helvede at have noget mere flygtmæld op. Så kan jeg blive klippet i et langt hyl, mand. Det er kraftigt, så klamt det skæg, du har det her, mand. Og dit hår, mand. Det er kraftigt som homoseksuel, mand. For facetten, mand. For helvede, mand. Jeg kræfter mig så klamt, man. I stiller dumme spørgsmål, man. Jeg kræfter mig så dumme som jobcenter med arbejderne er, man. Rætter det er svin, de kræfter lige, hvad det er homo alle sammen, man. Jeg kræfter mig lige, hvad det er, man. Se jer det her, hvor tror det er så meget magt. De har ikke en skid mig, eller de har folk penge. Hvor går du over med? Så får de kræfter der pærk med penge. For der er folks penge, de får løn. Kræfter mig, jeg har lyst til at smære dem fuldstændig. Det er det, jeg sviner, mand. Nå, man skal nu ikke ødelægge den gode humør, mand. Men jeg omringer lorthår, mand. Jobcenter med arbejdere. Folk, der tror på julemanden og sådan noget pis, mand. Der var engang en, der kom ind til mig og sagde, at du er julemanden. Kræftdæmen, det var en voksen mand. Så jeg kunne hellere dig julemanden. Julemanden findes sgu da ikke. Og du er en julemanden. Gå hellere dig julemanden, der viser kraften under en jobcenter med arbejdere, mand. For helvede, at det her svin, mand. Har kraften så dum, mand, så snart, mand. Ingen gang på løn for det. Men det er jo klart, jobcenter med arbejdere, de er kraften så dumme og retarderede, mand. Rundt det, de har det arbejde, de gør alle kraftdeme. Trækker folks penge, gør folk hjemløs, gør kraftdeme med alting. Det er da kraftdeme. Og de gør det kraftdeme, fordi så kan de nemlig sige til deres familie, vi har et job, vi har et job. Det er kraftdeme min job, det kan vi nu. Kan de finde ud af at smage at ski? Ja, folks liv, det kan de finde ud af at smage at tage penge for dem, gør folk hjemløs. Det er kraftdeme min, det kan finde ud af, man. Homer hele banden, man. Det er kraftdeme lige, hvad det er. Nå, men det skal nu ikke ødelægge mit gode humør. Jeg prøver lige at smage sådan her, som den her. Det er for helvede, man. Smager kraften lige så kraftigt, men lige så ulækkert, som når jeg pisser op ad væggen og hjemme smager kalk og pis. Smager kraften lige som Chili Claus' lortetil, han gav mig, man. Jeg var sgu da bare nødt til at spille, det var ikke en skige stærk, man. Han tog kraften, man. Nå, man. Hvad er en lille Claus, man? Lille Claus, bøsse Claus, man. Det er kraftigt, men lige hvad han. Jeg giver slet ikke det pis mere. Jeg er ufor at leve lige efter Bigfoot, mand. Så kommer jeg kraftigt med at stille sig dumme spørgsmål, mand. Prøv lige at flytte op med brækkerne om, mand. Og så siger, du smager, mand, tænker jeg sikkert. Gud hedder der smager, mand. Sgu da derfor, der smager, mand, nede under videoen, mand. Jeg skulle da ikke redde smager, mand. Kræft det med for, at hvis jeg ikke var smager, mand, vil hele billedet jeg ind, mand. Så skulle du bøsrøv, mand. Jeg tager sgu lige sådan nogle mere til bærejørn, mand. Kræft det med at give bærejørn, mand. Giv kræft en bærer, Jørgen, sådan nogle bærer her, mand. Forgiftet, mand. Så kan han putte dem i sin lortkær, mand. Så kan han skulle under dø, mand. Kræft i, mand. Han kan selv dø, det svin. Han skulle under sådan nogle lille homoseksuelle svin, mand. Fuck jer, mand. Bøsrøv, mand. Det er kræft i mig værre, mand. Bærer, Jørgen, mand. Der bor en bærer på madgade. Han bærer grængler og julekære. Jeg skulle da kraftigt ligeglad være en bærer, mand. Så lader han ikke bære på dem, jeg bærer på, og kvinder, mand. Så er jeg kraftigt med ligeglad. Der skulle da ikke nogen kvinder, de der bære i øjnene. Så lille fie brød, mand. Nå, men det skal nu kraftigt mig gøre, ikke mit gode mørke i. Ja, det er godt. Ellers så skal jeg kraftigt smage jer fuldstændig, så I får det godt, mand. Smager jeg, så kan det få noget smerte, mand. Så meget, mand, livet, mand. Jeg vil ikke en ski om smerte, som bøsrøver som jeg, mand. Eller det ved I selvfølgelig godt, når I får den i baghylderen. For helvede, hvor bliver jeg jo rege, mand. Det er et dumt spørgsmål, mand. I skal kraftigt mig ikke prøve på at stille spørgsmål ned, om det har en vælt, der smager fuldstændig. Hvad helvede er I for en bøsser? Det minder mig kraftedeme om, at jeg har lavet en sang til jer fucking bøsrøv. Løs ned. Tror
tror ikke kraftigt, at jeg lige skulle have en gratis sang her. Nej, mand. Jeg skulle da have penge for lortet, mand. Jeg giver kraftigt, at jeg giver en gratis sang. I går spil, mand. Gå og hør, mand. Og så går jeg her og tjener ikke en ski penge for jer, mand. Se min YouTube-video, mand. Kraftigt, mand. Lad mig tjene nogle YouTube-penge, mand. I stedet for nogle bøsråd, som spørger Kasper. Jeg vil kraftigt, ikke Markus H.D. Den lille homo, mand. Markus H.D. er god til at hjemvaske børn på nettet. Og han klipper i sin video hver 3/4 sekund. Fordi så ser det ud, som om han er smart. Ej, hvor er det dog godt klippet, du griner som en psykopat, mand. Markus H.D. med en lille homo, mand. Jeg var kraftig med en Bigfoot, der kommer og kraftig med smager. Fuldstændig æder, mand. Lille homolort, Markus H.D., mand. Og spørg Kasper, mand. Hold nu kæft. Spørg Kasper, mand. Han burde faktisk hedde... Spørg Kasper, lille homo, mand. Jeg ved, min homo, han spørger Kasper, mand. Nu spørger Kasper, han bor kraftigt med Jørgen, mand. Spørger Jørgen, mand. Lille homo, Kasper, mand. Og jeg spørger Kasper, hvad kan jeg egentlig? Fuldstændig lindsløst tosser, som bare kan holde at spille idiot, mand. Og som hjernevasker børn. Markus H. det... Og spørger Kasper, hjernevasker børn, mand. De har kraftigt med giben, som forgiftede bær, mand. Og den eneste grund, det spørger Kasper og Markus H. det... De tjener penge, det er kraftedeme, fordi de har vasket børn, mand. Åh, jeg har 300.000, 400.000 følger, mand. Jeg får kraftedeme 400.000 visninger på min YouTube-kanal, mand. De skulle da hjernvaske børn, der spikler deres forældre. Hvad helvede er det for noget pis, mand? Det er kraftedeme grunden til, at videoerne på den her kanal, de kraftedeme er ikke lavet til børn, mand. Hvad helvede er det for noget pis? Markus H.D., mand. Åh, jeg kan den, mand. Jeg er jo ikke en ski, mand. Hvis der er kraftedeme, ikke? Med børn på YouTube, så tjener kraftedeme ingen penge, så kunne man jo fandme ud og finde sig rigtig arbejde, mand. Første gang i sit liv, mand. Og jeg har selv tjent at starte virksomheder. Ja, det har du, mand. Men du har fået kompensationspenge og en kæmpe opsparing af dine rige snotforældre, mand. Det er kraftedeme den eneste grund til, at du kan købe en gamerstol, hvor kraftedeme ikke var ude på arbejdsmarkedet, mand. Ved på gartneriet, eller hvad fanden du har lavet af? Gå med aviser. Jeg har været i købmandsforretning. Jeg har kraftedeme selv været i købmandsforretning engang, mand. Du tror ikke kraftedeme ikke på, jeg har væg. Tror ikke godt, man er. I tror kraftedeme, jeg har lange fingre, det havde jeg sgu ikke dengang. Jeg smadrede kraftedeme bare kasseapparatet i en, man. Stik gad åben, man. Smadrede jeg bare, så kom der kraftedeme penge ud, så tog jeg nogen med hjem. Jeg fik sgu for lidt i løn. Nå, men det skal nu ikke ødelægge mit gode humør, men det er kraftedeme, ja. Det ødelægger mit gode humør, man. Jeg er rundt som en flok bøsser, man. Siger noget, man. Er du spørger Kasper? Nej, det er jeg kraftedeme ikke. Er du Markus Holding? Nej, det er ikke. Jeg er kraftedeme smag, man. Jeg har ikke brug for saten, man. Nu giver jeg kraftedeme ikke høre mere, for jeg er pikhoved, man. Hvad er du for homoseksuel svin, man? Det er kraftedeme eneste, der er i Folketinget, man. Det er homo. Homo i Folketinget. Søren Pag Poulsen, homoseksuel. Mogens Jensen, homoseksuel. Kraftedeme, jeg ved kraftedeme ikke. Uffe Elbæk, altså ikke i Folketinget, homoseksuel. De er kraftedeme alle som homoseksuel i Folketinget, man. Og Mette Frederiksen, homoseksuel, hun ligner kraftedeme en mand, man. Eller hvad er mand? Hun er i hvert fald kort hår. Man kan ikke se en skik af hendes bryster, man. Hun er kraftedeme ikke en lille homolæbber, man. Mette Frederiksen, man, hun er kraftedeme. Så vi skal klamme homoseksuelle svin, jo. Så se, man. Grunden til, at jeg er så ophidset, det er, fordi jeg omringer lortehoveder, mand. Omringer jobsimmelarbejder. Omringer regeringen, der er homolortebøsserede over alle sammen, mand. Der er nogen, der siger, at regeringen ræger røde, ræger røde, den har kraftedeme ikke ræger røde, mand. Jeg har aldrig nogen set sådan en lorteregering, mand. Bort Lytter var kraftedeme er det mere ræger røde, end Mette Frederiksen, mand. Mette Frederiksen skulle ikke ræger røde. Hun er ikke engang røde. Hun er en kraftedeme lille svin, mand. Det er nogen mening. Vi er ytringsfri i det her land. Der er kraftedeme ting, man har beløbt mig af. Nu kan jeg kræftet mig ikke snakke mere med jer. Farvel, pækkehoved. Nå, men... I troede nok lige, I skulle have noget sjov med han og ballage. Nu kan jeg ikke mere. Nu er videoen snart 10 minutter. Og det har I så lært noget i 10 minutter i dag, mand. Jeg har ikke engang givet at gå i skole, mand. Lige sådan en som Sikanta Siddiq ligner en kraftig min, der går i skole, mand. Sikanta Siddiq, mand. Han er kraftig, men er bare ikke en lille homo, mand. Lille homo-alternativ, mand. Det er kraftig ikke nogen i Folketinget, der er noget at være, mand. Jo, det er det kraftige med Thorsten Geil for alternativ. Han er kraftig, men er en god mand. Han er fandme tillid, mand. Thorsten Tillid i topform. Jeg ser kraftig, men kom efter dig, mand. Fy for satan, mand. Nå, men nu giver jeg kraftig, ikke gå her mere. Nu giver jeg kraftedeme ikke at lave en video mere. Nu er kraftedeme næsten 10 minutter. Jeg slutter inden den 10 minutter. Jeg giver kraftedeme ikke at gå rundt og give jer godt humør, mand. Farvel, mand. Jeg giver kraftedeme ikke mere.
kæft, hvor bliver jeg bræk. Jeg bliver bremen over, jeg er pik. Jeg bliver glad over, jeg er piktogrammer, mand. Jeg tror kraftigt mere, så smuk på piktogrammer, mand. Vil du være det eneste, jeg er smuk på? Det er kraftigt min silhuet, mand. Godnat for helvede, mand.